Goddag, mit navn er Jack, og jeg kommer fra firmaet Bonbasaren. Vi er Olivetti A-forhandler og har solgt Olivetti-kasseapparater siden 2004. Olivetti har kasseapparater i mange størrelser, fra de helt små til store touchbaserede postsystemer. I dette video vil jeg beskrive, hvordan man vælger et fornuftigt kasseapparat til den mindre eller måske nystartede forretning. Jeg tager udgangspunkt i Olivetti-kasseapparater, da de har mange små modeller til den rigtige pris. Det er afgørende, at kasseapparatet overholder kravene fra skat. Men udover at selve kasseapparatet skal være i orden, overholder man først skats krav, hvis udstyret er korrekt programmeret. En kundeboks skal som minimum indeholde forretningens navn og CVR-nummer. Der skal være oprettet korrekte momsrelationer afhængig af varetypen, og på bongen skal momsen tydeligt fremgå. Ligeledes skal kasseapparatet kunne skrive dagsrapporter, de såkaldte Z-rapporter, og samtidig gemme en kopi af alle transaktioner, for moderne kasseapparater typisk i form af en elektronisk journal. Alle vores kasseapparater overholder kravene for skat, og de leveres færdigprogrammeret tilpasset din butik, så du er sikker på, at alle lovkrav overholdes. Jeg vil fokusere på 3 områder, som man skal afklare med sig selv, inden man vælger en specifik model. Antallet af varegrupper på tastaturet, pengeskuffens størrelse og så kundedisplayets type. Hvis man ingen erfaring har med at betjene et kasseapparat, tænker mange, jeg behøver ingen varegrupper. Jeg har kun en lille butik og skal bare taste et beløb ind på kasseapparatet. Men et kasseapparat fungerer ved, at man angiver prisen og dernæst hvilken varegruppe varen naturligt tilhører. Her taster vi 26 kroner kaffe. Vi taster 32 kroner på varegruppen kage. Trykker subtotal, og ja, det bliver 58 kroner. Kunden betaler kontant og kan få en bon. Men varegruppernes funktion er dobbelt. Dagsrapporten, altså den lovpligtige daglige opgørelse over ens salg, indeholder selvfølgelig information om den samlede omsætning, men også omsætningstal for de enkelte varegrupper. Man kan se her, hvordan der er blevet solgt kaffe for 1200, te for 800, sandwich for 1100 og kage for 900 kroner. Alt i alt 4000 kroner i omsætning. Det gør det nemmere at se resultatet af f.eks. salgsfremmende tiltag. Vil et specialtilbud på sandwich føre til større omsætning for netop denne vare? Her er det bekvemt at kunne se udviklingen af denne varegruppe. Men hvor mange varegrupper skal jeg have? Ja, det afhænger af, hvor detaljeret man ønsker kundens bon skal være, alternativt hvor opdelt man ønsker sine omsætningstal. Men en anden vinkel er muligheden for nemmere og hurtigere betjening af kasseapparatet. Her har vi lagt forretningens top 10 varer ud på hver sin tast med fast pris. Det er alle de røde taster. Nu kan vi jo handle ved bare at trykke på selve tasten, og kasseapparatet husker prisen på enheden langt hurtigere at betjene kunden. Der kunne også være negative varegrupper, f.eks. pant retur, 6 kroner pant retur. Pengeskuffer fås i 2 forskellige størrelser. Hvis man vælger en skuffe med kun 3 seddelrum, har man den fordel, at kasseapparatet kun fylder lidt på disken. Den mest almindelige type pengeskuffe har 4 seddelrum, og her har vi også bedre plads til mønterne. Antallet af møntrum kan frit justeres, så de bedre passer til danske forhold. Kundedisplayet er det lille display, hvor kunden kan se, hvor mange penge der skal betales. Nogle kasseapparater, som f.eks. Olivetti 7200, har intet kundedisplay. Man oplyser så selv kunden om beløbets størrelse. Men mange kunder sætter pris på at kunne se beløbet på et display, så de ikke er i tvivl om, hvor meget der skal betales. Olivetti ECR 7700 har et kundedisplay indbygget i kabinettet. For at dette skal fungere, skal kasseapparatet stå mellem ekspedienten og kunden. Hvis kasseapparatet står ved siden af eller bag ved ekspedienterne, kan man med fordel anskaffe et kasseapparat med et pop-up display, der kan hæves, drejes og tippes, således at det er synligt for kunden. Denne type display finder man f.eks. på 6800-modellerne og de større kasseapparater i 8200-serien. Der er selvfølgelig andre forhold, der kan bestemme, hvilket kasseapparat du skal ende op med at anskaffe. Men ring til os og fortæl lidt om din forretning,
så vil vi meget gerne rådgive dig til at finde lige netop det rigtige kasseapparat.